Borgo San Leo er et vinhus, beliggende i Puglia i det sydlige Italien, nede i Italiens støvlehæve. Vinhuset er ejet af Sony, som er en af Italiens største vinproducenter. Den vin er lavet på Sangiovese og er fra 2013. Vin dufter af kirsebær og jordbær, viol og rosmarin ved alkohol, og smager af kirsebær, jordbær og har en eftersmag af rosmarin. Den passer godt til ribbensteg, krydret med laurbærblade og nye kartofler, eller pastaretter, serveret med fjerkræ eller lyskød. God fornøjelse. Hvis man er til en vin med lidt mere dybde og lidt mere kraft, så kunne man eventuelt vælge en Tempranillo fra Seychelles. Eller man kunne vælge en Cabernet Sauvignon fra Chile fra Carta Vieja.